startede ud med, vi tog toget ind til Bangkok, så vi kunne tage bussen over til vores hotel. Først og fremmest så har vi mistet al vores bagage. Det er nok. Det ligger stadig i München, fordi vi skulle nemlig løbe til flyet i München. Og så nåede det ligesom ikke at få vores bagage med. Så det ligger i München. Det skulle gerne komme i morgen og blive leveret til vores hotel. Nu må vi se. Det kan være, det også når at komme helt gennemblødt, som vi er, fordi at folk bader andre i vand. Kommer ud med hele baljer. Vejret er godt i dag. Det regner ikke, men solen er stærk. Vi står på toppen af et tempel og kigger på deres klokke. Det er meget sjovt. Vi er så gode turister, vi ved ikke, hvor det er. Nej, jeg ved ikke, hvor det er, men vi ved, at det er lukket, på grund af deres konge har sin 72. fødselsdag i dag. Eller i den retning. Så det er lukket faktisk. Midt i sådan en kran. Ja. Rigtig god udsigt her. Og der er også en stor klokke derovre. Det er åbenbart en ting. Stor klokke. Hvad klokke? Ja, vi er glade for klokker. Så skal der blive vej mod eller vej mod gade. Og vi venstre. Der er vandkamp over det hele, og vi har fået 2 vandgeværer. Ja, vi har fået vandgevær, vi har det hele. Ja. Oh my god. Vi er gennemblødte begge to. Vi kommer ikke nogen steder uden... goddammit. Shit. Fuck mig. Ja. Ja, vi er nået frem til gaden. Det er vi i hvert fald. Du tror, det er gaden det her i hvert fald. Vi er i hvert fald nået frem til en gade, og der er meget vand. Der er rigtig meget vand. Det var ikke meningen, men... Ja, der er meningen, at vi skulle drikke nogle bajer. Vandfindbrød. Men det fungerer også, det her. Jesus Christ, nej. Fuck off, man. Nej, det var ulækkert. Men jeg tror, vi er på vej ind af lige nu. Men det er ikke godt. Vi er fucked. Godmorgen, folk. Klokken den er lidt 7. Vi har lige siddet i bus i 13-12 timer. Sådan cirka, ja. William har sovet meget. Krøller helt op som en lille baby. Jeg har doomscrollet indtil klokken 5. Og jeg tror, vi fik 40 minutter søvn. Så vi kører det. Ja, prøv at se den her udsigt her. Nej, hvor er vi på vej hen? Koh Samui. Ja, meget fint ø. Wow. Jeg ved ikke langt, så vi skal være på færgen, men... Shit, det tror jeg, ja. Meget flot. Jeg vil også godt kunne gøre det, men jeg gør det ikke lige. Jeg vil gå ud. Vi kunne overtale os til at lege en scooter. Ja. Og William tager ikke at køre, så det er mig. William kører med. Jeg kører med Vik. Hun ved, hvad hun laver. Så update fra hospitalet. William han har fået ordentligt en nål stukket i røven. Fuck. Lige op i kørt. Det var ikke så rart. Ja. Lad os komme afsted. Hvad der? One by one through here, okay? But be careful. If there's like a security guard on the right side,
just pretend you were like just like going pissing or something here because they're gonna know that we're all here, okay? Wristband. Yeah, we don't get a wristband. So if you get in, try to hide your arm in the first place. Vi har lige stået os ind til en strandfest. Mega fedt. Kravlet igennem junglen. Og nu er vi her. My name is Brian. Hi, Brian. What's your real name, Brian? My name is Victoria. Victoria. Hi, Victoria. Oh, we got some support in the crowd already. Where are you from, Victoria? I'm from Denmark. Denmark. We got any Danes in the crowd? Woo! There you go. 3, 2, 1. Come on, give us some encouragement, ladies and gentlemen! All the way, all the way, all the way. Spin around 3 times, 3 times. Now you see your arms, side masters, how many legs? Kan man se det? Ikke rigtigt. Altså, men jo, man kan godt se det på dig, men jeg tror ikke, man kan se det på videoen. Øj, du har altså... Hvad siger du? Ja. Nice. These fine gentlemen. Wow. Så det der vi laver lige nu. Meget kusseri. No, man. We didn't kiss him. We didn't kiss him, darling. Wow, what the fuck? Oh, this is not so intense. Hey! Lucas, stay there for the fucking kiss. No. I'm gonna enter the ball. Where's the ball? Yeah, Where's the ball? ball. Where's the fucking ball? Pointen er her, at jeg har haft en snorkeltaske, fordi at der er og hold det kæft. Og vi er på vej hjem til mig for at hente scooter. Og William er DJ, men han spiller ikke noget musik, så det er Jeg kan ikke tage en fucking video. Der har vi herfra. Nu som DJ. Goddag. Vi befinder os på vores taxibåd nu. Vi har brugt måske en time tid til at komme hen, så vi stod på havnen på den anden side. Det er faktisk vores tredje båd i dag, det her. Det var vores tredje båd, fordi at vi ankom til vores færge, der skulle tage os herover til. Jeg tænkte William, ved du hvad? Vi tænkte. Jeg tænkte imod det. Så tænkte William, ved du hvad hvis, at vi bare tager den båd, der er der nu, i stedet for at skulle vente 3,5 timer på den båd, som er vores båd. Det kunne man ikke. Det kunne man ikke. Man kan godt komme på den. Man kan også godt sejle. Indtil vi så sejlede den anden vej rundt. Fordi den båd sejlede så til Bangkok i stedet for. Der skulle vi ikke hen.
Hov, jeg tror jeg på til du. Var det ikke? Den er helt varm. Jesus Christ. Like on the right side here. Så vi er nu endelig oppe på toppen af bjerget. Vi får klatret her på kanten og så videre. Kravler her, sidder, klapper lidt af. Så har vi en gut ved siden af os lige pludselig, som ligger og sover over i hængekøjen. Der er en hængekøj rundt om hjørnet. Lige pludselig så er der bare en, der begynder at snakke til os. Så er der en gut, der har drukket 4 øller og råd sig skæv. Og så lige pludselig besluttede sig for at bestige bjerget her. Og så ligger han bare og sover i hængekøjen derovre. Oh, you fucking barefoot. What? You get more grip on the feet. Crazy. Yo, Peter, fucking. Imens vi sidder oppe, så kom der en dyt op med en drone. Like Peter, like. Han løb bare, han sådan hoppede hele vejen. Ikke bange for at falde overhovedet, og så lader han bare rundt med dronen derovre. Lot of hard skin, right? Jeg ved ikke, hvad han laver. Like calluses. Det er fucking crazy. Nu skal vi snart nå. Jeg har ikke mere læringsplads på min telefon, det er lidt et problem. Kæmpe klart. Der er vores egyptiske venner. Og så har vi vores kaptajn. Og så mig. Let's carry it. Only focus. It does look like a diamond. No. Maybe a little. Jeg skal ikke så meget. Just the first little monkey.
kører der bare ud af ham. Nu sidder bare og chiller. Ja, vi er i en park På Bali. på Bali med en meget stor statue. Vi kan ikke rigtig sige noget om det nu, vi ved ikke rigtig så meget. Nej, vi ved faktisk ikke rigtig noget om den. Shit, den der kørt ned.